Så, nu filmer jeg. Nu. Må jeg ja, du må. Han må også få smør på. Nej, tror jeg ikke. Jamen, det må han da. Ja. Jeg kan lige se, om man kan lide det første du. Det kan hun nok. Det han sgu da ikke have. Jo, nu kom det lidt spil. Hej, Mulle. Hvad siger hun? Hvad siger hun? Hvad siger hun? Du vil ikke have det? Hvad siger hun, Mulle? Du vil ikke have det? Hvad siger hun? Hvad siger hun? Det er en Hvad fjern. siger hun? Hvad siger hun? Prøver vi med lidt smør på. Hvad siger hun? Ej. Hvad siger hun? Hvad siger hun? Hvad siger hun? Hvad Hvad siger hun? har en chance at sige det. Hvad siger hun? Kig, kom her. Hvad siger hun? Kig, kom. Hvad siger hun? Nu holder han jo lige øje med Grit. Hvad siger hun? Hvad siger hun? Hvad siger hun? Siger hun? Hvad siger du? Er det rigtigt? Mener du det, Mulle? Hvad siger hun? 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 Nå, jeg har også set, at der er ude af det. Det er bare smør.